Ja, velkommen til jer igen. Seere, lyttere. Her til formiddag fik vi udmeldt, at COVID-19 er blevet konstateret en enkelt. Og med hensyn til det, de næste skridt bliver så, at vi skal stramme op på det, og derfor vil jeg også gerne sige, når det drejer sig om stramningerne vedrørende folkeskolen og børnehaven, de er ved at blive foretaget lige på nuværende. Men med hensyn til organiseringen, med hensyn til af kommissionsbemanding og børn vil komme med min forklaring om det. Og derudover kan jeg også sige, at det kommende, der ankommer hertil udefra, så har vi fået en udmelding om, at det skal blive i hjemmekarantæne. Og på nuværende, kan jeg sige at sådan rent politisk, de der ankommer her til landet fra i dag skal være i hjemmekarantæne i mindst 14 dage. Og embedslægen vil også komme med en kort forklaring vedrørende det. Så det vil sige, at de der vedrører rent den organisatoriske del og vores stramningstiltag og nedsættelsen af rejseaktiviteterne skal have anerkendende godkendelse, og at rejsende skal være i hjemmekarantæne, og vi har vores forhåbninger til, at denne indstilling skal følges af samtlige borgere, for at undgå spredningen af smitten. Og med hensyn til det, så vil politimesteren fremkomme med en forklaring. Og med hensyn til, at det hele skal gerne kunne oversættes, så vil vi gøre det så langsomt som muligt, således at der er noget af oversættelsen, der er godt tabt. Så derfor vil vi fra nu af komme med korte sætninger, og som den første er det Henrik Thur. Værsgo, Henrik. Tak for det. Det første, jeg vil omtale, det er spørgsmålet om indrejse, og at man sikrer sig, at man ikke kommer ud og smitter andre. Som Kim siger, anbefaler vi nu, at alle, der kommer ind i landet fra i dag af, skal blive hjemme de første 14 dage. Det vil dog være sådan, at der er særlige grupper, som kommer hertil for at udfylde en særlig funktion, som ikke kan udsættes, fordi den er af væsentlig samfundsmæssig betydning. Denne gruppe vil kunne få dispensation til, at de kan gå i arbejde under forudsætning af, at de er instrueret i nødvendigt omfang. Så vil jeg tale en lille smule om skoler og daginstitutioner. Vi skal holde fast i, at vi på nuværende tidspunkt kun har et enkelt dokumenteret tilfælde af coronavirus i Grønland. Vi har ikke spredning i samfundet, det vil sige, at vi har ikke spredning imellem personer, der bor her i landet. Derfor har det heller ikke noget formål på nuværende tidspunkt at lukke ned for institutionerne.
Det har nemlig en lang række konsekvenser at gøre det. Hvis vi lukker ned for skoler og institutioner, så kalder vi pludselig en hel masse hjem til at tage sig af deres børn, som arbejder i blandt andet sundhedsvæsenet og andre kritiske samfundsinstitutioner. Vi skal vente med at gøre de tiltag, til vi har brug for det. Vi skal også holde os klart, at lukning af institutioner og lignende ikke vil medføre en reduktion af smittespredningen, hvis disse unge mennesker alligevel mødes andre steder. Så derfor holder vi lige nu fokus på at få mindst mulig smitte ind i Grønland. Det er det, der er den overordnede strategi. Og så kan det meget vel tænkes, at vi på et senere tidspunkt vil anbefale Naalakkersuisut at lave yderligere tiltag. Tak. Så vil jeg fortælle jer lidt om, hvordan vi organiserer bekæmpelsen af corona og coronaindsatsen mellem myndighederne. Indtil for cirka 4-5 dage siden, så var det i Epidemikommissionen, at man holdt øje med udviklingen og kom med anbefalinger. Nu, hvor vi er kommet ind i en anden og mere alvorlig situation, og hvor arbejdet bliver mere hektisk, så har det været vigtigt for os at etablere en kriseorganisation, der er endnu hurtigere end den, vi har haft indtil nu. Vi har derfor etableret en krisestyringsorganisation i form af en coronastrategisk stab over i formandens departement. I den stab, der sidder der for bordenden, der sidder departementschefen fra formandens departement, og derudover sidder der en række andre departementschefer. Der sidder en kommunaldirektør, der repræsenterer samtlige Grønlands kommuner. Og der sidder landslægen og hans kollega Banerak Noasen, også fra landslægeembedet. Og derudover sidder min kollega, chefpolitiinspektør Svend Foldager, og jeg selv i staben. Og det er her, vi sidder og tager de overordnede beslutninger om, hvordan myndighederne sammen skal løse den her udfordring. Men som I nok kan forestille jer, så er der rigtig, rigtig mange praktiske ting, der skal håndteres, når så mange myndigheder skal arbejde sammen. Der er derfor også etableret et fælles coronasekretariat
i formandens departement. Sekretariatet er ledet af en politimand, og så er der medarbejdere fra både det offentlige, forskellige offentlige organisationer, kommunerne og private virksomheder. Og det er her, i det her sekretariat, vi sidder og sørger for, at samarbejdet mellem alle de her forskellige organer, det fungerer. Og det er her, vi får løst mange af de praktiske udfordringer, der selvfølgelig er, når så mange forskellige organisationer og mennesker skal samarbejde om det samme formål. Epidemikommissionens rolle i den her organisation, det er at kunne tage stilling til, hvorvidt vi, og med vi, der mener jeg primært landslægen og politiet, skal ud og bruge magt over for enkeltpersoner, hvis ikke de retter sig efter de påbud, de får af kommissionen og af politiet og landslægen. Jeg skal understrege, at det ikke er noget, jeg tror bliver nødvendigt, for jeg oplever en befolkning, der bestemt imødekommer anbefalingerne. Det har været vigtigt for os at lave den her særlige organisering af kriseberedskabet. Og ikke anvende den kriseorganisering, vi faktisk har stående hver eneste dag i Grønland. Her tænker jeg på Beredskabskommissionen og Grønlands Beredskabsstab, der til daglig håndterer kriser, der opstår i samfundet. Vi skal jo huske på, at den her indsats vedrørende corona er noget, der kommer til at foregå i uger og måske endda i måneder. Og i den periode, så kan vi jo ikke udelukke, at vi får nogle af de større kriser, som et hvert samfund får normalt. Vi har jo selv haft eksempler, hvor vi har brugt vores beredskabskommission, for eksempel i forbindelse med naturkatastrofer. Det er vigtigt for os at sørge for, at hvis der skulle opstå sådan en situation, samtidig med at vi har den her coronakrise, så kan vi håndtere dem i form af de her forskellige måder at organisere os på. Krynak. Ja, tak. Det der vedrører vores organisering og stramningerne rent trafikafviklingen, og landslægen kom lidt ind på vedrørende folkeskolen og børnehavene, at det ikke er nødvendigt at stramme dem op. Og jeg vil også gerne påminde om, at sundhedsvæsenet at man begrænser besøg af folk på sundhedscentrene. Og vi har også et særligt personligt ansvar, om vi virkelig er nødvendigt for os at besøge en, der er indlagt på sygehuset. Det skal vi stille spørgsmålstegn ved, før vi foretager det. Det er i hvert fald sundhedsvæsenets anbefaling i hvert fald. Og det er også blevet sendt ud til medierne. Så det vil sige, når det drejer sig om coronavirus, sygdommen, som er blevet konstateret her i landet. Og derfor strammer vi op på retningslinjerne
på nogen, og vi kan heller ikke komme udenom det. Bjørn, han kom med præciseringer om, hvordan at det kan vare uger og måneder. Og selv i Danmark er man allerede sagt, at eventuelt kan tage helt op til 3 måneder. Og hvad det er for nogen, de kommer til at ramme, de har vi også allerede forventninger til, eller det blev i går allerede sagt, at vi skal stramme op på den fase, vi er i på nuværende, og med hensyn til godsfragt og det hele. Det skal nok gå alle sammen, og vi skal heller ikke gå ud og hamstre, når vi handler. Det vigtigste er at kende, at det, der er blevet vurderet fra sundhedsembedet og fra epidemikommissionen, at det ikke er nødvendigt at lukke ned på folkeskolen og børnehavene. Selve denne vurdering med, hvornår det skal ske, det ligger hos os. Og den nærmeste tid vil vi også foretage stramninger af retningslinjer, men alligevel gerne sige, at vores land, at vi skal passe på, at det hele ikke går i stå, og personalet på sundhedsvæsenet og andre virksomheder, der arbejder andre steder, at vi skal passe på os alle sammen også, og ikke glemme at passe vores sidemand og undgå smittespredning. Og jeg kan gentage, at vi har gjort opstramninger vedrørende udefra kommende til landet. De skal blive hjemme i karantæne. Det vil jeg gerne understrege, at det er noget, vi vægter meget. Og jeg vil også gerne sige, at hvis man har haft kontakt, så kan man lige skrive op, hvem man har været på besøg hos, således at man selv personligt også, hvis man bliver syg, så man hurtigt kan få opsporet det, hvor man har været i kontakt med. Det kan være en stor hjælp til at begrænse spreden, men alligevel, når det forholder sig sådan, så vil jeg gerne gentage, at vi langsomt alle sammen begynder at forstå alvoren. Som jeg sagde her til morgen, flyene fra Island, der skulle have haft 16 passagerer her til landet, havde kun 2 passagerer med, fordi de resterende havde ikke noget godkendende til at komme ind. Jeg vil også gerne sige allerede nu, at passagerantallet er faldet drastisk ned, men selvom til trods for herfor, så er det vigtigt, at vi stadigvæk har kontakt til ud af landet, især når det drejer sig om de prøver, der skal sendes til Danmark, og inden for sundhedsområdet eller andre organer, det vi har behov for som borgere her i landet, det skal vi sikre, at vi kan blive ved med at gøre, og det er en af de ting, vi skal tænke på, og det er, at vi så vidt muligt kan undgå spredning af smitten. Alle retningslinjerne bliver fuldt af de fleste, og for de fleste. Det skal vi være stolte af. Og det vil vi gerne sige stor tak til borgerne for, der de har gjort indtil nu i hvert fald med at følge. Det vil sige, at de næste par dage vil så være, hvilke andre tiltag vi skal gøre yderligere. Og selvom det forholder sig, det er sådan, at vi har allerede en mulighed rent lovgivningsmæssigt for at der kunne stramme op på det. Og det næste træt vil blive så meldt ud om et par dage, som jeg allerede har sagt, at vi vil holde pressemøde
hver eneste dag kl. 13 for at komme med de sidste nye. Men hvis så frem vi får nogle nye meldinger, så vil vi gøre det så hurtigt som muligt og indkalde til pressemøder, når vi tænker på lyttere og seere, for det er vigtigt for dem at få det så hurtigt som muligt. Og vi er alle sammen bekymrede, og vi har grund til at være bekymrede. Og selvom det er forholdt sig sådan, så skal vi også tænke på sygdommen. Vi skal nok bekæmpe sygdommen. Vi hørte forleden dag, at der var 138.000, der var blevet smittet, og der var 76.000 ud af dem, der er kommet over virusen. Og det kan vi kun gentage her, at vi skal passe godt på os selv og være hygiejniske. Og så det er måske nogen, der er allerede trætte af at høre det, men det er vigtigt, at vi bliver ved med at gentage det. Med disse ord vil jeg så give ord til journalisterne, hvis så frem det har spørgsmål. Værsgo, Anne-Marie. Du sagde, at vi nærmer os, at vi foretager flere stramninger. Hvad er det, man venter på for at kunne stramme op på retningslinjerne? Her er det sådan, at som landslægen allerede har sagt, at det ikke er tiden for at foretage stramninger endnu, men alligevel er der en mulighed for, at vi lige kan afvente et stykke tid endnu, og hvis vi så frem vi ikke ønsker at følge den anbefaling om, hvad det er så, vi skal stramme op på, og hvad det vil betyde. Jeg har allerede sagt, at vi ikke skal gøre det sådan, at vores land går i stå. Og når det drejer sig om personale på sygehusene vil blive ramt, for der skal man tage nogle forberedelser på, at disse personales børn, hvordan kan det blive passet? Det er noget, man skal lave tiltag om på forhånd. Og derfor har jeg også sagt, at vi arbejder tæt sammen med kommunen og alle departementer. Vi har hørt, at dem, der kommer ind til landet fra nu af, skal være i hjemmekarantæne mindst 14 dage. Og I har allerede nogle retningslinjer for, at folk ikke må være i en forsamling af over 100, men alligevel er der fly, der har over 100 passagerer med, og hvordan kan det lade sig gøre, når man har det der retningslinjer for, at man kun må være 100 i en forsamling. Henrik vil svare på det spørgsmål. For at få det her til at fungere bedst muligt, er man selvfølgelig nødt til at lave nogle kompromiser. Og vi er opmærksom på, at der for eksempel i lufthavnsterminalerne bliver nogle problemer med for mange mennesker i kortere perioder. Men det er nogle af de forhold, vi må acceptere for at kunne opnå mest muligt, at vi en gang imellem er klar over, at der er noget, der ikke fungerer optimalt. Er der flere penge på vej til sundhedsvæsenet, så de har lidt ekstra at gøre med, hvis der kommer mange syge i landet? Meget kort sagt, epidemi. Vi har allerede afsat midler i finansloven, og jeg kan derudover sige, at samtlige partiledere har været til møde i forgårs,
Og vi ved alle sammen, at vi bliver ramt rent økonomisk. Det kan vi ikke undgå i hvert fald. Det har vi drøftet. Måske er mit spørgsmål til Bjørn Bay, der er konstateret en enkelt med sygdommen, om han har været en passager blandt Danmarks flyveren, og hvor gammel vedkommende er. Vil det blive gjort offentliggjort? Det er i en situation, hvor der er nogle mennesker, der bliver meget udsatte, hvis de pludselig bliver offentligt kendte. Og derfor er det min allervigtigste opgave at holde de personlige oplysninger væk fra alle, der ikke har brug for det. Så selv min chef, hun får ikke noget at vide i den her sag her. Det holder vi for os selv nede i Landslægeembedet. Det er vi nødt til, fordi der er ikke nogen grund til at videregive informationer om privatlivets forhold, hvis det ikke skal bruges til noget helt konkret. Og vi har allerede iværksat de tiltag, der skal til i forhold til den konkrete sag. Og derfor er der ikke brug for at give flere oplysninger ud til offentligheden i den sag. I forhold til den, der er blevet erklæret smittet, så kom personen i hjemmekarantæne lige da de ankom til landet. Lavede I også den ordning med, at dem, der havde siddet ved siden af, og de to omkringliggende i flyet, kom i hjemmekarantæne i den situation? Og gør I stadig det, når folk kommer fra højrisikoområder? Jeg mente det seriøst, hvad jeg sagde, at vi har frigivet de informationer, som er relevante for offentligheden. Vi har en forpligtelse til at sikre den enkelte, som bliver ramt i en situation som det her. Der er kommet det ud, og der er sket det, der skal ske i sagen. Det var slet ikke mit spørgsmål om personen. Mit spørgsmål gik på, da personen kom, og alle andre personer, der kommer i hjemmekarantæne, fordi de har været i et risikoområde, sætter man så også de personer i hjemmekarantæne, som sidder ved siden af personen i flyet, og ved siden af igen. For det meldte de ud på nogle af de første, der blev testet. Jeg vil bare høre, om det stadig er tilfældet. Det er stadigvæk tilfældet, at vi iværksætter de fornødne tiltag. Der er ikke ændret i strategien om, at vi forsøger at inddæmme hver mulighed for spredning i samfundet. Vores strategi er stadigvæk at prøve at forhindre, at vi i hvert fald på nuværende tidspunkt får en epidemi i Grønland. Jeg vil gerne spørge til Kim. Vi har set, at spredningen er gået meget, meget hurtigt. Og derfor har man lukket grænserne. Og at medarbejderne kan blive hjemme for at undgå spredningen af smitten. Når vi dertil her i landet. Landslægen har lige forklaret meget tydeligt, hvorfor vi på nuværende ikke skal gøre, som du spørger om, fordi vi skal sikre, at der ikke er en virusbesmitte i samfundet, som vi har kendskab til på nuværende. Og vi skal også tænke på, at den pres, der vil blive inden for sundhedsvæsenets personale, hvis så frem smitten hurtigt spreder sig. Og derfor foretager vi en hel del vurderinger fra den ene time til den anden, og fra dag til dag. Og kommissionen holder også møde hele tiden og tager vurderingerne i forhold til det realistiske forhold, der er. Man er Erhvervsdrivende om,
hårdt ramt på grund af, at der ikke kommer så mange mennesker i deres restaurationer, eller de er nødt til at lukke, eller så kunne jeg godt tænke mig at vide, om I arbejder på en løsning til for eksempel medarbejdere, der bliver sendt hjem uden løn, eller bliver fyret, eller til de små erhvervsdrivende, som får problemer med deres virksomheder. I fredags blev der stillet til naalakkersuisut for finansområdet. Og det vi er ved at udrede en hel del, hvilke tiltag man eventuelt kan foretage sig. Og jeg har kendskab til Arbejdsgivernes Forbund og SCK har en tæt samarbejde med Erhvervsdepartementet og drøfter det indbyrdes, så det er ved at blive udfundet nogle hjælpeforanstaltninger på nuværende. Vi regner også med, at vi bliver ramt rent økonomisk her i Grønland også, og derfor har der været en møde og samtlige partiledere, der har godkendt, at vi ikke kan komme udenom at lave en løsning. I det her uge regner jeg med, at naalakkersuisut for finanser vil komme med en pressemeddelelse. Og dermed har vi afrundet vores pressemøde i dag, og der vil blive en pressemøde igen fra naalakkersuisut kl. 13 i morgen. Det vil så være naalakkersuisut for sundhedsanliggender. Og hvis der skal ske et eller andet akut, så kan journalisterne regne med, at vi vil komme med en udmelding. Tak til alle lyttere og seerne.